Hej, i dag der tager vi og kigger på rene teknikker. Der skal vi bruge noget håndsprit, og vi skal bruge nogle handsker. God fornøjelse. Ja. Nu vil jeg så tage noget håndsprit og spritte mine hænder af med. Og det skal en god klat i. Og så er det rundt. Godt på håndfladerne og imellem. Og godt op ad armene også. Så vi er sikre. Ja, indtil det er tørt. Og man får lige en dunst. Så tager man et par handsker. Og jeg skal lige være sprittet helt af og tør. Skal vi se, om jeg kan det her. Det skal helst være nogle handsker, der passer en. Og så kan man gå i gang med, hvad man nu skal. Når man så skal tage dem af, så er det vigtigt, at man tager fat ud i kanten og hiver, trækker ud over. Og så kan man faktisk holde den ene handske i og trække den anden handske ud. Og smider i skraldespanden. Og så tager man og spritter igen, hvis man ikke har en håndvask, man kan komme til at vaske hænder i. Og det er samme procedure som før. Godt rundt på håndflader og imellem fingrene, indtil det er tørret. Nu vil vi gerne tale lidt omkring uniformsetikette. De fleste steder, der har du en decideret uniform, som du så tager på. Det kan være en kittel eller lignende. Der er også andre steder, hvor du faktisk går i dit civile tøj, og der er der nogle ting, som er bedre end andre. Blandt andet så må du have ur på, ringe, store halskæder og store øreringe. Så har du dit tøj. En stor løs bluse kan være rigtig rar at gå i, men den er ikke skide god, når det er, at du for eksempel skal lave nederhygiejne, eller hvis det er, at du skal lave en ren eller en steril aktivitet. Så af med den her. Sådan der. Så har du tætsiddende tøj på i stedet for, det vil sige, når der læner dig ind over noget, så er der ikke noget, der falder ned i for eksempel sov eller kateter eller lignende. Uret, det tager vi også af. Hvis det er, at man er så heldig som jeg er, at man har skridttæller i, så kan man med fordel lægge det ned i sin lomme, og så tæller det stadigvæk sine skridt. Vi vil nu kigge på, hvordan man lægger kateter. I skal huske vores rene principper og vores uniformsetikette. De rene principper bruger andenmanden, og jeg vil så stå som første mand, og jeg vil så bruge sterilteknik. Det, som vi skal bruge, det er et kateter og en lille æske, der hedder et kateteriseringssæt. Det man med god teknik kan gøre, det er, at man åbner her. Og så håber på, at det ikke gør det her. Og så uden at røre, åbner æsken. Og ude på den her side herude, der kan vi så tage den ud. Det næste vi så gør, det er, at vi kan tage vores handsker på. Så tager vi fat på den her måde her. Og så får vores handske på. Det kan vi så gøre på den samme måde herovre. Sådan der. Hvis de vil være venlige at sprede benene på Anne en lille smule, så kan vi tage vores sterile stykke her og folde ud. Og uden at ramme en selv og ens arme, kan vi lægge det ned her, uden at ramme nogen andre med vores hænder. Kan det for fast? Nej. Men jeg kunne gøre sådan i stedet for.
Det jeg så gør, det er, at jeg rykker den lidt længere ned. Sådan der. Vi har desværre ikke noget blåt stykke, så derfor så bruger vi bleen, som vi åbner. I den her søde lille æske, der ligger der lidt vand. Den kan vi stille der. Så ligger der noget demoraliseret sterilt vand. Så ligger der katetersmørelse. Så ligger der noget natriumklorid. Og så ligger der en pincet. Og så har vi selvfølgelig vores bakke. Svupti. Det første vi så gør, det er, at Karina hun åbner for blæen. Og som sagt, den bruger vi som vores blå stykke. Normalvis vil man lægge et blåt stykke ned under patienten. Så når der kommer gennemløb i kateteret, at det kan løbe ud der eller ned i spildbakken, før man sætter kateterposen på. Det næste vi så gør, det er, at vi tager vores natriumklorid, pøser det ud over vores små vatrondeller. Så tager vi med vores pincet en af vores små vat, og så tager vi med den ene hånd og holder fast heroppe, og nu er den uren, så det vil sige, at den bliver kun brugt til at holde fast med. Så kører man nedad her, og altid fra rent til urent, og godt ind imellem skamlæberne, og det gør man 3 gange, alt efter hvor beskidt der er. Hvis der er meget beskidt, så har man først vasket, og så tager man med vatrondellerne bagefter. Vil du være sød og åbne min kateterpose? Ja. Andenmanden kan med fordel åbne ting for dig, så du slipper for at åbne dem selv. Vi har et problem med at få åbnet de her ting her i dag. Når så er der blevet åbnet, kan vi tage fat her. Ja, nu godt sådan der. Man kan sagtens lade den blive nede i der. Det vi så gør her, det er, at vi putter lidt katetersmørelse på. Ganske med en glidecreme. Og så bliver den ellers ført op, indtil at der kommer flow. Når der så kommer flow, så kan man lave et lille knæk på slangen, så der ikke kommer mere flow. Så tager man sin saltvand, sætter den på her. Og så skal du ellers have den til at køre igennem. Jeg giver den 15 ml nu. Og der var plads til at sagtens putte i den det sidste, så hiver jeg ud. Og så sidder den fast. Så jeg kan ikke hive den ud nu. Nogle patienter er så gode, så de kan faktisk godt finde ud af at hive det ud. Det er ikke så behageligt for dem, det kan faktisk ret ud. Godt. Nu skal Karina så prøve på at tage den ud. Det Karina hun skal gøre, det er, at hun tager sprøjten. Så tager hun og sætter den på dutten igen. Og så skal alt saltvandet hives ud. Jeg har sendt 20 ml op, så det vil sige, at Karina hun skal have 20 ml ud. Alt efter hvor længe kateter har ligget, kan der være diffunderet væske ud af ballonen. Så det vil sige, at det ikke altid der er 20 ml. Men nu har vi lige haft lagt det, så det burde ikke have diffunderet ud. Når man så har fået alt væsken ud af ballonen, så hiver man kateteret ud. Og så har vi seponeret kateter. Hej, i dag der tager vi og kigger på lidt renteknikker. Vi skal bruge noget håndsprit, og vi skal bruge nogle handsker.
Vi prøver lige en gang til. Der sker ting og sager bagved mig. Nu vil vi gerne tale lidt omkring Faktisk det der med at... Gør det? Ja. Nå, skal du tage den ud? For helvede. Jeg skal nok klippe bare roligt. Ja. Så vi tager lige siger 1, 2, 3, og så står vi lige 2 sekunder under scenen. Hvis du kan. Ja. Ja. Nå, men jeg skal bruge den her, ja. Ja. Nå, 1, 2, 3, take.